Didaktik. Et ord for at lære. Didaktik er den sofistiske fremgangsmåde inden for læren. Det er en måde at videregive viden, altså er begrebet et ord for, hvordan man betegner indlæringen. Og det er dermed en måde, læreren videregiver visdom på til sine elever. Den her videregivning af visdom skal selvfølgelig gøre, at eleven husker, hvad læreren gerne vil undervise i. Men det er mere en form for udenadslære, da det ikke provokerer eleven til at tænke videre og ligesom skabe en proces, så det bliver læret på en anden måde end udenadslære. I forhold til dialektikken prøver det didaktikken kun at få eleven til at huske fakta, hvor at i dialektikken skal man prøve at videretænke over de ting, man nu får at vide, så man bearbejder det på en anderledes måde. Dialektikken er en mere filosofisk fremgangsmåde, og didaktikken er en sofistisk fremgangsmåde. Og sofisterne er ofte betalt for at undervise, hvilket de filosofiske undervisere ikke er. Ja, og derudover så var det komisk nok sofisterne, dem der blev betalt for at undervise, som var foretrukket af folket til at undervise, hvilket normalt ikke er særlig smart. Ja, det var didaktik. Woohoo!